Hej YouTube. Første video. Det bliver spændende at se, om det er noget, jeg kan finde ud af. Det er jo meget nyt at skal snakke med en telefon eller et kamera, så lad os prøve at se, hvad det kan blive til. Nå, men jeg har modtaget et moddesæt fra 3W, og jeg synes faktisk, at kvaliteten er rigtig fin, så lad os prøve at kigge på den. Jeg vender lige kameraet her. Jo, jeg synes, at kvaliteten er fin. Det må siges at være en fin, kompakt måtte, som er blød i bag, og de er lidt mere pasformet i dem, som ligger inde i kabinen. De er mere formstøbte, men det gør ingenting. Stadigvæk bløde materiale, som I kan se her, men meget mere pasform end den, der er i bagagerummet. Jeg synes, at jeg tror, det bliver godt. Så den, der sidder ved bagpassagererne her, også er rigtig fin. Så det bliver spændende at få monteret. Som sagt, så modtager vi bilen på torsdag. Der kan I følge med. Jeg skal nok filme hele turen derned. Og så må vi se, om, når vi gennemgår bilen, om der er noget på den. Men det var den første video. Vi prøver at se, hvad det bliver til. Hej.